Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Så i dag der skal vi simpelthen prøve at se, hvad fremtiden er om World in 2007. Lad os se, hvordan verden er om 2-3 år. Om 4 år er det 2010, og det er noget, hvad jeg ved, I gør. 2010, det er om 10 år, 4 år. Så ja, lad os se, hvad der sker om 4 år. Nu skal vi se, Tina bare. Vi så bare lige lidt 2010. Lad os se, hvad der sker i 2010. Jeg ved, det er først om 4 år til. Det er 4 år. Nej, for i dag det er onsdag den 15. marts. I dag er det onsdag 2006. Men jeg skal simpelthen på vloggen næste uge her, ja. 2021. Det er da mange år. Jeg ved, hvornår det er 2021. Lad os lige se på kalenderen, ikke? Prøv at se. Vi er i 2006. Og så kigger vi lige og ser, hvor langt det er til 2021. Der er vi i 2021. Og 15 år er det 2021 ret ud. Men ja, det er jo fremtiden åbenbart.